Hej, jeg hedder Karen, og jeg bor her i Adigt Skov i nærheden af Gammelø. Og da jeg var i Spanien her i efteråret, der besluttede jeg mig for at tage bussen derned og tilbage. Så det gjorde jeg. Jeg brugte 2 dage på at rejse til Madrid og 2 dage på at rejse tilbage til København. Og det har jeg gjort, fordi at jeg for 2 år siden besluttede mig for, at jeg ikke ville flyve mere nogensinde. For det synes jeg egentlig, at jeg havde gjort en frygtelig masse gange, og det kunne jeg ikke rigtig forsvare i virkeligheden på nogen måde. Så jeg tænkte, hvorfor ikke gøre transporten til en del af min rejse og oplevelsen, og det blev det, skulle jeg hilse at sige. Jeg har fået oplevet en masse forskellige mennesker, mest sidemænd og kvinder, som skulle til Paris og Madrid og tilbage, og det var rigtig, det har været en oplevelse, og jeg fik oplevet den franske grænsekontrol og en parisisk busstation med frygtelig masse forskellige mennesker, der skulle alle mulige steder hen. Og det har jeg helt sikkert tænkt mig at gøre det mere i, det med at gøre transport til en del af rejsen og oplevelsen.